Ja, hej, det er modul 3 kemi mundtlig. Jeg skal starte med at forklare forskellen på en stærk og en svag syre. En stærk syre afgiver alle sine hydroner i en vandig opløsning, mens en svag syre ikke afgiver alle sine hydroner i en vandig opløsning. Så skal jeg forklare om begrebet syre-basepar. Når der er en syre, der vil afgive et hydron, er der en korresponderende base, der vil optage hydronet. En stærk base vil have en svag korresponderende syre og omvendt. Og så kan man også se, at summen af syrestyrkekonstanten, den skal være 14. For eksempel har vi minus 7 her hos syren, og vi har 21 hos basen, og når man trækker dem fra hinanden, så får man 14. Og det samme gælder nedenunder her. Minus 3 hos syren og 17 hos basen. Det giver også 14. Så skal jeg forklare, hvilke af stofferne, der er amfolytter. En amfolyt kan både agere som syre og base, og her har vi nogle eksempler. For eksempel vand. Den agerer som syre her, og som base her. Og der er også HCO3. Den er som syre her. Og hvor har vi den henne? HCO3 som base. Så skal vi til titrering. Begge syrer er titreret med en 0,1 mol natriumhydroxid. Og så har vi en gul kurve, som er etansyre, og en rød kurve, som er saltsyre. Og så bliver vi spurgt om, hvordan man kan beregne syrenes koncentration ud fra graferne. Det kan man ved, at vi kender koncentrationen af NaOH. Hvis vi ser på ekvivalenspunktet, har vi tilsat 20 ml NaOH. Koncentrationen er så 0,1 molær gange volumen, som er 20 ml. Så kan vi finde stofmængden, som er koncentrationen gange volumen. Det er 0,1 mol gange 0,02 liter, lige med 0,002 mol. Syrenes stofmængde er så 0,002 mol, derved kan vi beregne syrenes koncentration. Og det gør vi ved stofmængde divideret med volumen. Og 0,002 mol divideret med 0,01 liter, det giver 0,2 molær. Så bliver vi spurgt om, hvad man kalder den værdi, man kan aflæse på pH-skalaen ved halveekvivalenspunktet for eddikesyren. Og halveekvivalenspunktet, det er jo det her. Og hvis man så går ud og læser, så kan man læse, at det cirka er 4,5, og det skulle så være pKs-værdien. Så bliver vi spurgt om, hvad er forskellen på grafernes udseende for en stærk og en svag syre. Og så har jeg skrevet, at den stærke syre er nederst og har dermed den laveste pH. Så bliver vi spurgt om, hvorfor har etansyres omslagspunkt en højere pH-værdi end saltsyres. Hjælp, hvilke stoffer er der i opløsning ved ekvivalenspunktet. Der har jeg sagt, at det er fordi en stærk syre er 100% ioniseret, mens en svag syre kun er delvis ioniseret.